skal lige sådan give en lille... Altså, fortæl sådan lige i store træk, hvad går det ud på? Ja, det er to mennesker på 35 år. Der er Julie, som arbejder på et rejsebureau og bor sammen med sin forlovede, som pludselig vil rejse til Indien i et halvt år for at tænke over sagerne. Så hun står pludselig alene i lejligheden. Og så er der en anden på 35 år, der hedder Sune. Han er forfatter og har udgivet et par novellesamlinger, som er blevet... Det er gået pænt godt, men der er ikke noget gennembrud der. Og han arbejder på en tankstation for at kunne overleve. Og har en ven, der hedder Lars, som er stjernesuccesfuld, altså med sit forfatterskab. Og nu synes Sune snart, det må være hans tur til at sætte sig ned og få skrevet den roman, som han ikke får tid til, når han er på tankstationen. Så han vælger at sætte sit arbejde op, sælge sin andelslejlighed, så han har penge at leve for. Og og Julie, som jo er blevet forladt, kan ikke betale huslejen selv, så hun er nødt til at leje et værelse ud. Så på den måde får jeg sat den ind i lejligheden sammen. Og der har vi så at gøre med to personer, som absolut ikke har forløsning i deres liv. Julie går kun og savner sin forlovede, fordi det i sidste ende skal betyde, at hun skal giftes og have et barn. Han vil gerne flere børn, have en familie. Det er det eneste, hun vil have i verden. Og Sune bor så oppe i den lejlighed, og han skal denne gang, for nu er det tredje gang, at han skal skrive en bog. Og nu må det simpelthen være gennembrudt. Og han kan selvfølgelig ikke finde ud af, hvad han skal skrive om.